Jeg vil sige til dig, Helle, at jeg har det sådan, at hvis Lars Løkke er så såret, at han ikke er i stand til at se ideen i det, I har lagt frem, eller i hvert fald langt hovedparten i ideen i det, I har lagt frem, så lav det for fanden med Kristian Thulesen Dahl. Be hovedet af alt skam og få lavet den beskæftigelsesreform, sådan at vi rent faktisk får sat gang i uddannelse, sådan at vi rent faktisk får sat gang i, at de ledige får noget reelt hjælp til at komme i gang med beskæftigelse. Det synes jeg sådan set ikke, I skulle skamme jer over. Det kunne vi godt leve med i Dansk Fagbevægelse, tror jeg.